Er der nogle steder i Viborg, som du finder interessant? Nu har vi jo en masse natur for det første, som også gør det rigtig fedt at være her. Og så har vi jo Domkirken, og der er rigtig, rigtig mange smukke bygninger i Viborg, man kan komme og se. Domkirken er rigtig god. Gågaden kan vi godt lide. Søen. Ja, søen. Nede ved søen. En tur rundt om søen. Det er også godt. Søerne hernede, Nordersø og Søndersø ved Viborg, de er meget dejlige at løbe rundt om sommeren eller om efteråret, fordi der er natur, stierne de er rimelig gode, velholdt. Jeg synes, det er rigtig interessant at tage ud i Dollerup Bakker, ud ved Halle Hovedgård og se naturen og opleve den derude. Jeg tror, det er 10 minutter i kvarters kørsel eller sådan noget. Der går også mange bybusser og sådan noget, så man kan også komme derud nemt uden bil.